hænderne sammen, hænderne, og hælen tilbage. Nå, kan du det? Han er som sunket i jorden. Jeg var oppe i skoven og nede i folden. Der var ingen hov at se. Er den ikke lige over til Jensen? Det kan være, jeg tager ringer derover. Tag lige hesten. Vent lidt. Han er lidt sky nu. Men han er ellers i orden, ikke? Hvor var han? Over på den anden side af åsen. Han har fået en rigtig, men jeg tror ikke, det er noget, der gør noget. Se mig. Hvad hedder du? Ole Christiansen. Nå, det var da godt, de fandt den igen. Jeg håber ikke, der er sket noget. Hov, hvor skal du hen?